kunne i hvert fald gøre den lille søløve nervøs, så hun spyttede en fisk ud, og så kunne den gå hen og samle den op. Nu er det sådan, at det synes vi som dyrepasser var et kæmpe stort problem, og vi synes faktisk, at den var pænt irriterende, den her fugl. Det er sådan, at fiskehegn er fredet i den danske natur, så det der med bare at fjerne den, det er ikke noget alternativ. Til gengæld så fik vi den idé, at hvis nu at vi så giver os til at træne den her fugl også, så kunne det være, at vi kunne træne problemet væk. Så det vi sådan set vedtog indbyrdes, det var, at når fiskehejren den står derovre på hjørnet, står stille og roligt og bare forholder sig til at stå der, jamen så får den en fisk indimellem. Og det har altså virket. Det er ikke hver dag, den er her, men den er her næsten hver dag. Og så parkerer den sig over på sit hjørne, og mens vi træner søløverne, jamen så får den måske 1, 2, 3 fisk per søløve, der er ude, og så er den dejlig frisk og mæt, og så står den bare der og kigger på, og er ikke længere noget problem. Så sådan har vi løst vores fiskehajerproblem. Jeg tror ikke, jeg har så meget mere at fortælle om søløverne. Jeg vil bare ønske alle sammen en fortsat god dag herinde i Zoologisk Have. Og tak fordi I lyttede med og kiggede med.